til Carsten Gård Larsen og Bent Thomsen, som vil præsentere den nye version af Skoleintra version 5.0. Velkommen. Vi har glædet os til at præsentere den kommende version for jer. Det er jo sådan, at vi udvikler nye versioner stort set halvårligt. Den sidste version, den hed 4.9.5 og kom i oktober måned sidste år. Grunden til, at den forrige, den hed 4.9.0. Grunden til, at vi egentlig lavede en, der hed 4.9.5, det var, at vi havde sådan en idé om, når vi nu skulle op på 5.0.0, så skulle det være noget stort og revolutionerende, der skulle være i den. Så I virkelig fik en på opleveren, når man skiftede til 5.0.0. Det kan vi nok ikke rigtig helt leve op til, men vi har gjort vores bedste, og vi vil nu her prøve at fortælle jer en lille smule om, hvad den kommende version rummer. Det er sådan, at vi her i løbet af efteråret har begyndt at skrive en blog. Det er jo så moderne at blogge, og det vil sige, at der findes en blog på skoleintra.blogspot.com, hvor vi løbende skriver små artikler om, hvad det er, vi går og pusler med i udviklingen. Så hvis den del af Skoleintra interesserer jer, så kan I jo prøve at følge med på den blog der. Nederst på bloggen artikel om den nye version, der findes der faktisk et link til et dokument, som beskriver alle de ændringer og forbedringer, der sker i version 5.0. Der er faktisk mere end 50 forskellige punkter, store som små, som beskriver, hvad der sker. Og det dokument ligger også som en del af Skoleintra version 5.0, når det kommer ud til sin tid. Mange af de ændringer, vi har lavet, er ændringer, der ligger inde under motorhjelmen, kan man sådan set sige. Og ændringer, man ikke sådan umiddelbart lægger mærke til. Og de ændringer, vil Bent komme ind på i hans del af indlægget. Jeg vil her til at begynde med vise jer noget om to ændringer, som kan få betydning for den måde, I anvender det på. Det er sådan, at når I laver elevplaner, så bruger I noget, der hedder dokumentskabeloner. Man laver en skabelon, som man skriver elevplanen i. Og det var en måde, vi valgte at gøre det på der tilbage for nogle år siden, hvor vi fik at vide, at nu skulle der produceres elevplaner, men der var ikke nogen, der havde nogle redskaber til det på det tidspunkt. Og det vil sige, at vi hen over en sommer udviklede en elevplan, et elevplansmodul, og for at de havde de størst mulige frihedsgrader, så valgte vi at basere det på noget, der hed dokumentskabeloner. At I skulle udforme skabelonen, og så skulle brugerne gå ind og skrive i den. Og det tror jeg, at der er mange, der har været rigtig glade for, fordi I havde den der store frihedsgrad. I kunne udforme det lige præcis til jeres skole og jeres lærerværelse. Problemet er så, at der har været nogle tekniske problemer omkring det. Der har været en lille bøvl med folk, der kopierede ting fra Word ind, og så blev teksterne for lange, og ting blev ikke gemt. Og det hørte vi lidt på sidste år til træffet, og da vi kørte hjem, så sagde vi, det vil vi prøve at se, om vi ikke kan gøre noget ved. Og det har vi så prøvet at gøre. Vi introducerer nu noget, der hedder formularskabeloner, i modsætning til dokumentskabeloner. Lad mig lige prøve at illustrere det. I kan se, nu er der et lille punkt her, der hedder formularskabeloner, og et her, der hedder dokumentskabeloner. I stedet for dokumentskabeloner har vi prøvet at lave noget, der hedder formularskabeloner. For at I ligesom kan få en fornemmelse af, hvad en formularskabelon er, så vil jeg prøve at gå hen under dokumenter og prøve at oprette en ny formular, et nyt dokument. Og her kan man nu se, der kan man vælge dokumentskabeloner, som man altid har kunnet, men nu kan man også vælge en formularskabelon. Og jeg har lavet en formularskabelon til en skole, hvor man har et materialeudvalg, hvor man skal indgive ønsker. Og det er kun for at demonstrere, hvilke muligheder der er i det nye værktøj. Og når jeg så giver det her et navn, og siger næste, så i stedet for at åbne en dokumentskabelon, så åbnes der en formularskabelon. Det vil sige, at her står der, at jeg skal skrive titel. Sådan. Og så videre. Men jeg kan også i dokumentet gå ind og sige, at det her det er beregnet til de her 3 klassetrin, og det er et klassesæt, og dem, der skal anvende det, er
elever. Så på den måde, så har jeg nogle andre muligheder. Jeg kender jo formularer op mange steder fra i Skole Intra, fordi det er jo bygget op på basis af formularer. Nu får I mulighed for at lave formularerne selv. Og det, der er det seje ved det, det er, at når man har skrevet det her tæt med Carsten, og så forlader feltet, så bliver data gemt med det samme. Og det vil sige, at man oplever ikke, at man har siddet og skrevet en halv time i 10 forskellige felter i dokumentskabelonen, og så er skidtet væk. Nej, når jeg klikker i det næste felt, så bliver mine ændringer gemt med det samme for hver eneste felt. Det skulle forhindre en hel del problemer med sessioner og tab af data i elevplaner. Når jeg så gemmer formularen, så bliver dokumentet lavet om til et almindeligt HTML-dokument, og man kan åbne det herinde, og så vil I kunne se, at nu er det ikke længere formularen, man ser, men outputtet fra formularen i det udfyldte, som bliver vist herinde. Vi har lavet formularskabelonerne sådan, at ressourcebrugere, folk som, det er jo ikke alle lærere, der har været inde og arbejde med dokumentskabeloner. Det er nogle ressourcepersoner ude på skolerne. Og på samme måde er det nok også nogle ressourcepersoner, der skal vælge at sætte sig ind i det her med formularskabeloner og udarbejde de skabeloner, man har brug for eksempel til elevplaner. Formularskabelonerne er implementeret 3 steder i systemet indtil nu. Vi kan sagtens forestille os, at der kommer flere. Det er i dokumentarkivet, det er i elevplanerne, og det er i årsplanerne. Jeg vil helt kort demonstrere, hvad man når man går ind i værkstedet til formularskabeloner, kan man vælge mellem forskellige kategorier, og vi kan for eksempel kigge på den, jeg havde før, den der hedder materialeudvalget ønskeseddel. Og der kan I se, at jeg kan redigere skabelonen, og den er så opbygget af afsnit. Her ser I en form for disposition over den her skabelon, jeg var inde og udfylde. Der er titel og dokumenthoved, ønsket af, beskrivelse af materialet og anvendelsen. Og så kan I se her, at den her materialebeskrivelse, den er opbygget af nogle inputfelter, hvor man kan skrive forskellige data. Det var den, der så sådan her ud. Sådan kan man skrive i den del af formularen, og den her, den ser sådan her ud. Det var der, jeg lavede de her afkrydsninger. Og så videre. Det vil føre alt for vidt at gennemgå det i detaljer. Princippet er, at I kan selv designe de her formularskabeloner. Nu har vi så også formularskabeloner til elevplaner. Vi medsender forskellige eksempler, som I kan kigge på og blive inspireret af. Og under udviklingen har jeg været i kontakt med flere skoler og har fået rigtige skolers dokumentskabeloner ind til elevplaner, og så har jeg sagt til mig selv, de skal kunne overføres til det her nye værktøj, og det kan det som piece of cake. Jeg har ikke fået en endnu, hvor jeg ikke kunne overføre det, men de skal nok findes. Nu skal vi lige over i og se, hvordan virker det så i elevplansystemet. Hvis man under værktøj evaluering går ind under elevplaner, og her under 8b vælger en elev, så er der 2 forskellige elevplaner, og så vidt jeg husker, så skulle den her, den er bygget ovenpå en dokumentskabelon, det som I kender. Ikke? Den er så ikke udfyldt særlig meget, men den ser sådan her ud. Og hvis jeg nu vil gå ind og arbejde med Anders' elevplan for det her skoleår, så klikker jeg her, og så kommer jeg ind, og så ser jeg i stedet for en dokumentskabelon over i venstre side, så ser jeg en formularskabelon, hvor jeg kan gå ind og skrive i felterne. En af fordelene ved formularskabelonerne i den her sammenhæng, det er, at en formularskabelon er opbygget af afsnit, som er kategoriseret. Og her kan jeg faktisk hoppe ned og sige, nu vil jeg arbejde med det afsnit, der handler om dansk. Og nu vil jeg arbejde med det afsnit, der handler om matematik. Og hvis jeg så skifter til den næste elev, så kører jeg videre i afsnittet om matematik. Og det betyder, at matematiklæreren kan bevæge sig vandret igennem alle eleverne og kun fokusere på matematik. Som rent pædagogisk er det jo ikke det rigtige vel, for vi skal se eleven, men
rent praktisk, når man skal skrive 170 elevplaner, så er det rigtig smart, at det fungerer på den måde. I den nuværende version er der en linksamling til lærere, som er noget af det allerførste, vi programmerede i sin tid, og det er lidt rodet at komme rundt i. Lærerne har åbenbart fundet ud af at bruge det, fordi vi kan mærke, når vi piller ved det, så får vi, og der laver fejl i det, så får vi henvendelser om, at nu er der fejl i det og det, og det må jo betyde, at det bliver brugt. Og derfor har vi nu lavet en modernisering af det, så det ligner elevernes linksamling over i elevintra, hvor man kan have lærernes egne links her, man kan se kollegernes links her, og man kan oven i købet slå op og se elevernes links, som de har lagt ind i deres linksamlinger over i elevintra. Og på den måde, man kan også gå ind og sige her, nu vil vi gerne se, hvad står der om astronomi, og så finder den de links frem, der handler om det i elevernes linksamling. Nok om det. Bare et eksempel på, at vi prøver at modernisere dele af produktet hen ad vejen. Nu åbner Bent motorhjelmen og fortæller en lille smule om, hvad der foregår nede under den. Men det, jeg egentlig skal fortælle om, og ændringer under motorhjelmen, det er, at i øjeblikket har vi en noget uhensigtsmæssig datastruktur omkring elever og forældre. Noget, vi har slæbt med os fra Skole Indres barndom. Nemlig, at hver elev har ligesom sin egen post i det elevkartotek. Og til hver elev, der står der oplysninger om vedkommendes far, mor og eventuelt tredje voksen. Det vil sige, at den voksnes navn og adresse og e-mailadresse og telefonnummer og brugernavn, det står registreret ved hver eneste elev. Og det er jo ikke smart. Så derfor har vi lavet en konvertering i version 5 af hele opbygningen af elev- og forældredata. Sådan at elever for sig, forældre for sig, og så relationen, der knytter dem sammen for sig. For at den relation kan fungere ordentligt, så er den baseret på CPR-numre. Vi gemmer ganske vist ikke CPR-numre, så man kan læse dem i skolen, men vi danner nogle tegnkoder ud fra CPR-numre, som er unikke. Og når man importerer, det foregår fuldstændig ligesom vi har været vant til, når man importerer fra TEA og KD og så videre. Og så bliver de så lagt ud altså nu her i de nye 3 tabeller. Men hvis vi kommer til den situation, at vi skal redigere det manuelt, eller måske manuelt tilføje en kontaktperson, så vil det se lidt anderledes ud. Man går ind under databaser og elever, hvis man skal oprette en elev og elevkartotek, ligesom vi kender, og trykker på her. Og her skriver man så kun elevens data ind. Der er ikke, som det var tidligere nedenunder, også mor og far osv. Det vil ikke stå her, for det bliver ikke registreret i samme post. Når man så har oprettet sin elev, så skal man jo have eleven knyttet til en voksen eller nogen voksen. Hvis det er nogen, der er der i forvejen, så skal man bare finde dem i den lange liste over kontaktpersoner, som jo her står både for mor og far, og det kunne være plejefar, det kunne være bedstefar, det kunne være sagsbehandler, det kunne være hvad som helst. Der er ikke begrænsninger på, at man kun kan have 3 voksne til hvert barn. Nu kan man tilknytte lige så mange, som der er brug for. Så hvis det var, at man skulle have tilknyttet her, så kunne man jo her under forældre vælge det ikon, som er sådan barn og voksen, der siger relationen mellem barn og voksen, og så vælge, hvordan det skulle være. Det kan man gøre her under forældre, man kan også gøre det over under eleverne. Jeg klikkede på en elev, som her hedder Allan, og jeg kan se, at jeg klikker på en voksen, som hedder Allan, og han er knyttet til en elev, det hedder Oscar. Vi kan se, at han er far, og han er forældremyndighed. Vi kunne tilføje, at ham her, han har også en relation til en anden en, måske i 4. klasse. Så får vi valgmuligheder til at vælge med de elever, som vi har i 4. klasse. Og det er nemt at blive far nogle dage. Ja, vi skal vælge med de relationer, der er arbejdet i forvejen, men det kunne også være, at han